På første år, Hanse Padsen opdagede en hemmelighed. Det skulle ændre hans liv. Du er en troldmand, Hansen. Jeg er hvad? Hansen Padsen og det vise sten. Hansen Padsen, vi er så glade, at nu skal du gå i Hogwarts. Jeg hedder Rasmus. Jeg hedder Hansine. Jeg er Hansen Padsen. Hansen Padsen. Her Padsen. Hansen Padsen har kommet til Hogwarts. Efter en lille stue, du skal gå gennem døren. Første års studerende. Du skal ikke gå i skoven. Det er forbudt. Også ikke gå på 3. etage. Hvis du gør det, det skal tage en lang time for dig at dø. Trold i fangehylden. Hansine, flyt dig. Nu ved du det. Hurtig gennem døren. Lykkes. Nu er vi skudt død. Flyt dig. Aloha, morder. Det var lykket for en god risen. Husk Hansen Padsen, nogle troldmand er ond. Herre Padsen, du er en berømte menneske. Du er en sørger. Hvad? Nogen skal stjæle den sten. Ante Meridium. Du er en god troldmand. Virkelig. Rasmus.